Velkommen til en af de helt store videoer, der skal laves her på kanalen. Mine damer og herrer, vi skal sætte vores Team of the Season for Premier League i FIFA. I FIFA, vi skal indsende det til FIFA, ja. Og inden vi går i gang, skal jeg bare lige sige, at ja, det her, mine holdninger, jeg kommer til at komme med nu med de 11 spillere, er 100% straight facts. Du kan ikke argumentere imod det. Alt jeg siger er total objektiv sandhed. Nej, just kidding, jeg kommer nok til at lave mange ting, hvor folk tænker, hvorfor fanden har du gjort det, Krause? Men hey, jeg ved også, at mange kommenterer til det her pissehammerende seriøst, der kommenterer til at tænke, Krause, what the fuck, hvorfor har du valgt den der spiller? Fucking cunt, du fatter ikke en skid om fodbold. Og jeg tænker, wow, så hvis folk kommer til at tro det, kan de skal bare køre med den. Så ja. Men nej, jokes aside, jeg skal selvfølgelig nok sætte mit personlige hold og mit et seriøst hold. Så ja, som I kan se her, EA har altså udgivet det, og der er en link til siden her nede i beskrivelsen, som I hurtigt en øje nok lige spotter. Der er ikke en eneste Chelsea-spiller nomineret, fordi EA er nogle cunts, som tror, at et spil og politik skal blande sammen. Jeg har hørt de her rygter med, om det er Borne, det er med Abramovic og sådan noget. Det er noget af det totalt mest åndssvage, jeg nogensinde har hørt, men det er EA, så hey, det er ikke noget nyt. Anyways, det er også sådan set fuldstændig godt, det er det, vi skal handle om. Vi skal bare få sat et hold, og lad os starte med målmanden, som vi så selv måske er noget kontroversielt. Alle 5 her, synes jeg, er totalt fair at nominere. Ramsdale har imponeret, Jose Sarr har aldrig nogensinde hørt om før, og han har været exceptionel for Wolves. Ederson og Alisson er de 2 safe choices, de er altid gode, det er dem, der topper, clean sheets listen med 18 hver. Men honestly, jeg er nødt til at gå med David De Gea. Jeg er den kontroversielle? Hell fucking ja, den er kontroversiel, fordi hvis du kigger på clean sheets listen, bro, De Gea er faktisk okay, han er faktisk ikke engang i top 10. Oh my days, David De Gea er nummer 11 med 7 clean sheets. Men I må så også lige huske på alle sammen. Altså Alisson og Ederson nomineret for eksempel, de har 18 clean sheets hver. Kig også lige, hvem der er nomineret som forsvarsspiller. Liverpool, City. Så næsten samtlige forsvarsspillere, der er nomineret, er fra Liverpool og City. Så derfor er det heller ikke tilfældigt, at deres målmænd også bare har flest clean sheets. Det er ikke fordi, jeg siger, at specielt Alisson, synes jeg faktisk, hvis jeg skulle vælge en ud over De Gea, så er det 100% været Alisson. For jeg synes faktisk, han har haft nogle vanvittige gode kampe for Liverpool i år, hvor han vitterligt har reddet point for dem. Så det er slet ikke for at tale dem ned overhovedet, nogle af de andre keepers. Men jeg synes bare, at De Gea, hvis du kigger på hans betydning som keeper for United, han er en af de absolut største grunde til straight up. Altså, og det kan slet ikke diskuteres. Han er en af de største grunde til, United ikke fucking ligger uden for top 10. Altså, det, og sådan er det bare. Så der, jeg giver den til ham. Er det kontroversielt? Ja, det er det. Men er jeg ligeglad? Ja, det er jeg faktisk også. Vi skal vælge 4 forsvarsspillere her, og det er, honestly, forsvaret nok noget af det nemmeste at sætte. Jeg synes ikke, der er nogen tvivl om højre back først og fremmest. Det er selvfølgelig Trent Alexander-Arnold. Igen i den her sæson har han bare været insane. Jeg sagde tidligere, at jeg synes, Reece James var bedre end ham. Så begyndte så fik Reece James en skade, og siden der har Trent bare været fænomenal. Topper literally assists med 12 i alt. For højre back, jeg ved godt, han ikke... Altså, det er systemet, han spiller selvfølgelig i højre bakken, ja, men stadigvæk, du må bare være ærlig og sige, at han er vanvittig. Og selvfølgelig folk vil komme og sige, åh, man kan ikke forsvare. Well, who gives a shit? Han er vanvittig. Så hey, vi tager ham ind. Og på venstre bakken, honestly, jeg synes godt, du kan lave argumentet for Robertson. Det kan du eddermame godt, fordi altså, han har været dygtig. Og det er, han er dygtig. Han har haft en god sæson. 10 assist mener jeg også, da han ligger på. Har pladsen her faktisk. 10 assist ligger han på, ja. Wow, det er 3 Liverpool-spillere, der ligger top 3 på assist. Det er faktisk fuldstændig sindssygt ting på. Men ja, jeg giver den simpelthen til Jock Cancelo. Jeg synes bare, han er latterligt god på det venstre bak. Og det, der er så imponerende, det er igen, at han er højrebenet. Spiller venstre bak, og han er ligeglad, så laver han bare, lige ydersiden. Laver bare lige bananen. Jeg synes, Cancelo er nok en af de mest overraskende spillere, der har været i de seneste par år i Premier League generelt. At han lige pludselig bare kom ud af ingenting. Han var sådan lidt anonym i Juve, synes jeg. Jeg synes ikke, han er noget specielt i Juve. Ikke at jeg så Juve hver weekend, men alligevel. Så kom man til City og tænkte, okay, hvad skal de med ham? Well, de skal bruge en venstreback, hvor han er nok ligaens bedste venstreback. Så den får han. Fair play til ham. Og så har vi de 2 centerbacks, og det bliver ikke Christian Romero. Det bliver... hvem fanden bliver det egentlig? For mig så ligger den mellem... den ligger mellem... Okay, well, der er en, der får den, det er Van Dijk. Van Dijk får den. Igen, han kommer tilbage efter sin totalt vanvittige skade sidste sæson. Han kommer ind her, han viser, hvorfor han er et beast. Hvorfor Liverpool har brug for ham. Hvorfor han er måske den bedste forspiller i hele ligaen. Og måske en af de bedste i hele verden. Den er ikke rigtig længere. Jeg vil sige, her gør det meget lettere, at vi ikke har nogen Chelsea-spillere nomineret, fordi så skulle man måske sidde og være sådan lidt, skal Thiago Silva ind, skal Rüdiger ind, skal AC ind, just kidding, han er fucking trash. Men ja, for mig så ligger den sgu lige pt mellem Ruben Diaz og Matip, fordi jeg synes faktisk, Matip har været exceptionelt god den her sæson. Virkelig, virkelig undervurderet også faktisk. Når man ser Liverpool, så ser du, hvor meget han bidrager til deres spil. Han er længder bedre end alt andet, de har, udover Van Dijk selvfølgelig, men altså, der er en grund til, at Joe Gomez aldrig spiller. Det er fordi, og først og fremmest fordi han er skadet hele tiden, men Matip også bare fordi han er insane. Og manden er begyndt at spille offensiv midt nogle gange, så går han bare på scoret en mål, fordi han har lyst. Det er totalt OP. Så ved du hvad? Det er lige før man kunne finde på at give den til Matip faktisk. Man kan sige selvfølgelig, at den obvious også bare at gå med Ruben Diaz, fordi, han er også insane. Men ved du hvad? Jeg er lidt kontroversiel. Jeg kan lige være kontroversiel i dag. Og som jeg har sagt, det her det er 100% straight facts, jeg lægger. Vi tager sgu Matip ind. Sorry Ruben Diaz. Klart mit second pick, hvis der var nogen. Jeg giver den sgu til Matip. Sorry to say. Let's go. Vi skal have valgt nogle midtbanespillere nu. Og det er her, det faktisk godt kunne blive lidt svært. Der er nogle decent nomineret i hvert fald. Der er også nogle, man tænker, hvordan fanden er han nomineret? Well, sådan det. I hvert fald nogle ret decent picks all around. Jeg føler sådan en som Declan Rice er nærmest bare selvskreven til det her hold her, dog. Han har virkelig, han var vanvittig i sidste sæson, men den her sæson, han har steppet op så hårdt. Altså, det er faktisk sindssygt imponerende. Altså, hvis Declan Rice i forvejen var sådan, vi skal have 100 mil for ham, fordi vi er West Ham, og lalalala. Nu skal de sikkert have sådan 200 mil eller sådan noget. Så, ved du hvad? Vi giver den til Declan Rice. Han kan sgu få den ned på central dimsummet der. Så skal vi så have fundet... Ja, vi skal have fundet nogle andre her, og... det her det bliver svært, synes jeg. Fordi der er nogle rigtig gode... Nogle, du kan lave argumenter for alle sammen. Eller ret mange af dem i hvert fald. Fordi du kan sige, at Ødegaard og Saka har virkelig vist totalt høj kvalitet, hvis man skal snakke om Arsenal. Har til tider carried dem fuldstændig. Ward Prowse er vanvittig, hvad han kan gøre på et hold som Southampton. Altså, han er faktisk... Ikke bare nok med, at folk kender ham bare som den der frisparkskytte og sådan noget. Han er faktisk også generelt bare en dygtig fodboldspiller. Du har folk som Gallagher, der har brudt igennem. Jeg kunne fandme godt overtale til at smide Gallagher på. Også bare lidt for at sige fuck EA selvfølgelig, fordi Gallagher er jo tænkt set ejet Chelsea. Men jeg har det på fornemmelsen, at hvis nu EA heller ikke lige havde nomineret Gallagher til Team of Season, så havde Putin stoppet med at invadere Ukraine. Men altså, de tog jo kun... Chelsea-spillere ud, de tog ikke spillere, der er ejet af Chelsea ud, så nu tror jeg lidt, Putin har fortsat krigen. Desværre, EA, I prøvede, kom igen, det er et godt forsøg ellers på at stoppe krigen, ved ikke at nominere nogle Chelsea-spillere. Det er fair, altså, jeg rater forsøget i hvert fald. Prøv at høre, der er så også bare, der er virkelig mange gode selv. Fabinho, Rodri obviously også er god, men Fabinho har fandme også været god den her sæson. De Bruyne, Bernardo Silva, puha. Hvad gør vi her? Vil du være selv? Bowen, oh my god, Jarrod Bowen har også været insane den her sæson. Nok West Ham's bedste spiller, udover Rice, vil jeg nok sige. Og selv der har han kan man godt lave argumentet for, at han var den bedste. Og hvad gør vi? Jeg tror, at du er igen til Conor Gallagher for at sige fuck EA, også fordi, to be honest, Conor Gallagher har været vanvittig sæsonens gennembrud, efter min mening, uden tvivl. Hvem smider vi ellers på? De Bruyne måske. De Bruyne er sådan det åbenlyse valg, også bare, altså, ja, du ved bare lidt, hvad du får med De Bruyne. Han er altid, ja, ved du hvad, vi smider De Bruyne på. Jeg føler, du kunne sagtens honorable mentions. Honorable mentions vil jeg give til Saka, vil jeg gerne give, Fabinho og Jarrod Bowen. Det er nok mine tre honorable mention picks, så det gør absolut ingen forskel, kan man sige, for de kommer ikke på. Så ja, det er sådan lidt ligesom, at du får en fjerdeplads til OL, og man bare siger, nå, vi klapper dig, ja, men du fik ikke nogen medalje, så who gives a shit. Anyways, vi skal videre til angreb, hvor vi altså har nomineret Cristiano Ronaldo, Kane, Son, Sterling, Mané, Salah, Foden, Mahrez, Ivan Toney, Diogo Jota og Antonio. Det er alle sammen vanvittigt gode spillere. Alle sammen, jeg føler, næsten samtlige af dem kunne du smide på, uden at folk vil være sådan lidt, måske lige Antonio, jeg synes stadigvæk, Antonio har været vild, men han er måske den eneste sådan rigtigt her på, jeg bliver sådan lidt, hvorfor har du taget ham på? Fordi Jota taler vist lidt for sig selv, er åbenbart Liverpools farligste angriber nogle gange, altså det er sådan nogle gange, så gerne bare bruge en halv chance på at score. Han scorer næsten hver kamp, føler jeg. Så har du Ivan Toney, der har været lidt svingende, men alligevel, hvad mange af det, 12 mål i sin første Premier League-sæson. Ja, der har været nogle strafspark, men det er stadigvæk flot, det må du give ham. Riyad Mahrez, som er altid dygtig. Foden, synes jeg, er også vildt at tænke på, også fordi han har bare spillet samtlige, han har spillet over det hele på banen denne sæson for City, så han er også god. Salah er obvious, fordi han er topscorer. Selv Sadio Mane har haft en fantastisk sæson, med nogle udfald til tider, men stadigvæk. Sterling må man også bare, jeg hader at sige det, du må sige fair play, Sterling, fair play. Man må bare tage hatten af. Jeg synes egentlig, Sterling har haft en fin sæson. Ikke lige en, jeg ville smide på, men stadigvæk. Vi må respektere det. Og så har du altså bare, du har Heung-min Son og Kane, den dødelige duo. Altså, bro, det er deres skyld, og så også lige Kulusevski, der er kommet ind i senere, men Son og Kane er skylden til, at Tottenham stadig er med i top 4-ræset, fordi de er så latterligt gode sammen. Altså det er nærmest, det er næsten lidt klamt faktisk. Og så har der altså også bare Cristiano Ronaldo, som igen, man må sige 15 mål i den her sæson. Selvfølgelig nogle af dem har været strafspark, men det der også er vigtigt ved Ronaldo, det er at huske på, de mål, han har scoret, hvor vigtige de har været. Hattrick mod Spurs, hattrick mod Norwich. Så kan man sige, hvad man vil. Han scorede hattrick mod Norwich, det er ikke noget godt hold. Han scorede hattrick mod Spurs, da de var i en dårlig periode. Du kan altid finde på en undskyldning. Men faktum er bare, at Ronaldo er grunden til, at United sammen med De Gea i stor grad, er grunden til, at United måske faktisk har en halv kandidat til top 4 stadigvæk, om du ved det eller ej. Det er på grund af de to, og specielt Cristiano Ronaldo. Og så kan, igen, man kan snakke om, at han er problemet, og han ikke er problemet. Både faktum er, at manden har scoret så mange mål, der har skaffet United point denne sæson. Også i Champions League, jeg ved godt, det tæller ikke med for det Premier League, men det er bare vigtigt lige at pointere og have med i overvejelserne. Så ja, nu har jeg sådan ligesom nævnt alle spillerne. Hvem skal vi have på? Well, der er en obvious. Nej, ved du hvad? Der er faktisk to. Kan jeg få lov til at trække? Tak. Mohamed Salah, Heung-min Son. Jeg synes, de to er de mest oplagte ligegyldigt hvad. Mohamed Salah, obvious. Manden har literally flest mål og assists i den her sæson. Ligesom Kane havde sidste sæson, hvor han så åbenbart ikke vandt årets spiller, hvilket jeg stadig den dag i dag synes er fuldstændig sindssygt. Det er så, hvad det er. Men altså, du har vitterligt. Jeg skal lade dem frem her. Salah på 12 assists. Den deler han med Trent, topassisteren, og så har du Salah med 22 mål. Han er suverænt topscoren i Premier League. Det er kun Son, der er sådan lidt tæt på ham på 17, og det er også derfor Son, han får altså mit vote til venstrekanten der. Eller det er sådan set ligegyldigt, ikke fordi det er ligegyldigt, hvor jeg sælger dem hen, men han får mit valg som angriber. Fordi jeg synes, at han igen, det han har leveret hele sæsonen igennem, selv i starten af sæsonen, hvor Kane havde struggled lidt med at komme i gang, men så var Son der bare tænkte, jeg skal nok tage mig af det, Altså, der er ikke så meget at komme efter. Så skal vi sige, jeg skal finde en spiller nu, der skal på angriberen. Og den ligger nok mest af alt mellem Jota, Mane, Kane og Ronaldo. Nok de fire. Selv Phil Foden, fuck mand, selv Phil Foden. Selv Riyad Mahrez, oh my god. Selv Ivan Toney. Og måske ikke lige Antonio, måske heller ikke lige Sterling, men jeg ved ikke, om det er bare mig, der ikke kan lide Sterling for meget. Det er måske bare mig faktisk, der hader Sterling lidt for meget. Det ved jeg ikke. Bias der, måske er jeg. Vi skal have valgt en angriber. Bro, vi skal have valgt en angriber. Hvem skal det være? Jeg går med Harry Kane. Fuck it. Nu jeg kigger på det, det er faktisk lidt sindssygt. Jeg har vitterligt lige så mange Spurs-spillere på, som jeg har Manchester City-spillere. Jeg har faktisk lige så mange spørgsmål på, som jeg City-spiller. City ligger nummer 1, og er store favoritter til titlen sammen med Liverpool, sjovt nok. Og så har du Spurs, der kæmper med om top 4. Well, hey! That's how we do it! Jeg er faktisk ligeglad, fordi Harry Kane, han har været insane også. Vi kigger også bare på det, også bare den nye rolle, han har fået. Bro, så spiller han bare 10'er lige pludselig. Så falder han bare tilbage i banen og er playmaker. Hvordan kan du være en af verdens bedste angribere, og så samtidig også lige blive total vanvittig playmaker? Well, Lionel Messi. Men stadigvæk, det er så vanvittigt. Også bare fordi Harry Kane er ikke typen, der ligner en playmaker. Messi kan du mindst sige, well, han er lav. Jeg ved ikke, det er åbenbart, jeg går ud fra, når man er lav som en playmaker. Ja. Big up Opinji. Men Harry Kane, han er jo bare det fucking tårn. Og han er stadig bare playmaker. How the fuck? Men ja, ved du hvad, jeg tror sgu det er godt. Vi siger De Gea, Cancelo, Van Dijk, Matip, Trent ned i forsvaret, og vi kører Rice Gallagher, De Bruyne på midtbanen, op foran Son, Kane og Salah, og fik jeg sagt det her på kassen også, det ved jeg ikke om jeg gjorde, det har jeg i hvert fald sagt nu, det er mit hold. Er det det ultimative korrekte hold at stille? Nej, obviously not. Kommer der til at være nogen af jer i kommentarerne, kommer til at tænke, Kraus, hvad fuck er gang i? Du er fucking enten det ene eller det andet. I kan ikke sige, at jeg er biased i hvert fald, fordi jeg har ikke nogen Chelsea-spillere på, udover måske Conor Gallagher. Men hey, der er ikke nogen af, altså, men der er nogen af jer, der sikkert vil sige, Kraus, du fatter ikke en skid om fodbold. Og til det vil jeg sige, well, suck my ass. Så det her, det er det hold, vi sender ind til EA. Let's go! Og ja, med det med dem her, er der så ikke andet at komme sig i den her video her. Jeg har sat mit hold. Som sagt, der er link til, I kan sætte holdet selv nede i beskrivelsen. Gå ind og gør det, og lad mig høre, hvad I selv tænker omkring jeres hold. Anyways, andet jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til, hvis I er mere. Og vi ses!